Here we have nummer 2. Let's play! Og ja, hvad kan man sige? I dag der har jeg taget en af mine venner med, som hedder Mikkel. Hej. Har du noget at sige, Mikkel? Ja. Hej, og i dag skal vi lave Let's play. bops og alt det der. Ups, jeg kom til at slå på stenen. Nå, noget af det skal handle om i dag, det er, at det altså, hvad du egentlig, hvilke mobs der er gode. Oh my god, det er en stor bjørn. Hvilke mobs der du egentlig skal nakke, og hvilke sten der nok vil være gode at nakke, og sådan noget. Hvis du er i det level. Ja, altså. Hvis du er tæt på. Ja, vi kan jo, selvom jeg er level 7 og han er level 8, kan vi jo snilde nakke en 15. sten. Det er jo NP, ikke? No problem. Og som I kan se er den nye ulvemand. Oh my god, Mikkel. Men der er bare ikke sådan noget godt skin til ham. Skin, oh my god. Det hedder gear. Ej, det hedder rustning. Gear hedder det, Mikkel. Og rustning. Det hedder gear-IQ. Eller EQ. Vi får en bros bare der. Som vi skal lave i dag. Så skal vi bare lage sten og mobs, der er tæt på. Det er ikke rigtig quiz. Ja. Helle for FB'en. Færdighedsbogen, Mikkel. Ja, ja. White Tigers. Jeg kan godt lide, at de går på mig. Hvorfor gør de det? Let's cry! Det er på grund af, de kan bedst lide at gå på den bedste. Når du skulle lige gå i level. Jeg har fået... Så har vi ja. missioner, vi skal lave. Ved du hvad? Ja. Jeg er kraftig med lige på en sok. Sådan en julesok. Hvad biler du der er egentlig? Jeg har ikke fået en pind. Oh my god, Mikkel. Hvis jeg ikke har fået en sok endnu. De kan få dem nemmere at få. Jeg fatter ikke, hvorfor det tager dig så mega fucking lang tid at få dem. Jeg har mange. Nej, en til. Så det eneste, I skal bruge, det er bare... Sokker. Nej. Mindst 5 sokker. Det er sgu da kun juleevent, ikke, Mikkel? Det er ikke det, vi taler om. Men I skal i hvert fald mindst, eller max, eller mindst, eller hvad fuck man end siger, have en level 7 og en level 8, før I kan nakke en 15. sten. Ej, I kan måske også 2 level 5'er. Ja. Nej, du mener vel level 9 og 7 og 8. Ja, hahaha. Det kan godt være. Se, du to. Men når I skal starte med at spille det, ikke? Så starter I sådan et mega lortet sted. Sådan Mikkel lortet sted? Ja, Mikkel, vi er sgu da det samme sted, ikke? Vi er jo også næsten lige startet. Nej. Jo, vi er sgu da på de her mænd. Ja, på de her mænd. Ja. Du har nogle mænd, der er bedre. Ja. Du får bare alle halskæder og det der. Jeg fik en kobberhalskæde. En lort. Som jeg sagde i sidste video, I skal gå meget op i, om I får bonusser. Det kan I blandt andet se, hvis jeres ting, rustning, EQ, står med gul skrift. Tobias, jeg har 2 sokker. Skal vi lige se, hvor mange jeg har? Jeg har fundet kun 1. Nej. Sådan sgu væk. Jeg kan bruge den der stormpladerustning. Hvorfor lagger min? Du bruger en rustning og et spyd. Jeg har bare fået lort. Jeg har lige 2 sokker, mand. Ja, også det. Min den bugger helt vildt. Det er helt vildt. Kan du ikke se mig? Okay. Kom. Hvad med alt det der skin? Eller skal vi ikke bruge det? Nej, vi skal jo have. Vi skal heller ikke bruge jern.
Der var 4 missioner, mand. Har du bare 4 missioner? Jeg har kraft med flere, jeg har. Det var i sådan hele min Og venstre så har jeg side. 3 missioner i gang. Beer hunt. Oh, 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 oh. Nej. Nej. It's OIP'en. Så skal vi bare lage en moms. Skal vi bare lage moms? Ja, For at vide. du skal ikke hjælpe mig, Mikkel. Tag din egen mops. Du har lige set alle dem, jeg nakker herhen, Mikkel. Ja, Jeg dør snart. Jeg har fundet lieren. shit, jeg dør af vildsvin og ulve. Hvad for Fuck, du er old, man. Hvor er jeg dårlig. Jeg har lige fået fuld liv. While working yesterday. Altså, jeg brugte det ikke engang. Memory. Nu nakker jeg bare en boss, jeg gør. Gør du? Ja, bare lieren, ham der, som du ikke engang kan nakke. Kom nu lige med. Ham der Lukas. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Der er tegn på wolves, de er dårlige. Du kan ikke engang nakke lieren, det kan jeg kraften fornemt. Jeg har engang mistet under halv liv. Og du ser, du døde til ham. Ja, det gør jeg også. Ja. Oh my Der God. var jeg heller ikke hos det vilde igen. Du var i level 8 der. Nej, jeg var i en 7. Det skal du altid sige. Styr dig! Lige måde. Tag lige de her bjørn her. Nak dem. Nu skal jeg. Nak de bjørn bag mig. Og 15 sten. For helvede, da der. Sgu da gevinst. Ja. Tænk på. Oh shit. Tænk på det bedste du ved. I'm working at a pizza place. Oh my god. Det gik sgu ikke så godt. Som I nok også kommer til at lægge mærke til. Oh my god, døde du lige? Ej, fuck. Det er alle med grå ud. Den bliver sgu da one hit. Oh my god. Men som I nok kan se, så er der også lidt mere gang i den her video, så jeg kommer nok til at have Mikkel med i lidt flere videoer. Så hjælp dig for helvede. Hold da mund. Okay, som I også kan se, en level 8 kan også godt klare den. Hvis I bare godt nok giver, altså. Hvor er det hele, var? Er det på, at jeg skader mest, eller hvad? Ja, jeg har også de der start nogen gør. God undskyldning, Mikkel. God undskyldning. Hvis jeg var jer, som jeg sagde sidste gang, jeg vil virkelig starte nu, hvis jeg var jer. Det er virkelig fedt lige nu. Hvor der er event, eller hvad man fucking siger. Det. Nogle likes.
Likes har vi nok af, Mikkel. Jeg skriver i kommentarerne, hvad du vil. Jeg ved hvad I kan bare skrive i kommentarerne. I kan bare skrive i kommentarerne, hvad I hedder derinde på. Så jeg er kraftedeme villig til at jeg. Så kan I kraftedeme få noget hjælp. Så kan I være venner med os. Oh my god, Mikkel. Så kan vi træne jer, hvis I nybegynder. Træne jer. Eller hvis I nu slet ikke kender det. Men som I kan se, så ser det ret fedt ud. Jeg vil kraftedeme ikke træne. Jeg kan bare klare missioner. Eller jeg vil heller ikke træne. Oh my god. Nå, Men jeg vil lære dem noget. Men jeg vil lære dem. lige huske at sætte det på dansk. På Dem dansk. der dansk, ikke dem der englænder og alt muligt. Oh my god, Mikkel. Hvis man er englænder, så ser man jo ikke den her video, vel? Mini indligger. Oh my god, det gik ikke så godt. Fuck, hvorfor dør du hele tiden? Det er helt vildt. Du har også mere liv end mig. Ja, bare på grund af, at jeg fik det der armbånd, og du ikke gjorde. Du har heller ikke din Bambi på. Den giver dig jo 1500 mere liv. Og så er det 2000. Nej, det er 1500 mere liv. Jeg fik en halshugningsklinge. Man kan bare sende nogle fødder ud af stenen. Du er i level 9. Ja, Mikkel, jeg overhaler dig for vildt. Så vi kan se, at Tobias er bedre end mig. Ja, det var på grund af, du næsten lige startede. Du har også næsten lige startet. Jeg har jo kraftigt med spillet det her i 4 år, mand. Ja, så har jeg en til ting, jeg kan sælge. Men når jeg lige godt, så er mine high level kun level 55, og det er sådan noget helt andet, men jeg har også spillet PC-server et stykke tid, men metin er metin. Jeg har lige været til en fest. Oh my god, det var bare julefrokost. Der er meget fest over. Oh my god, man, det er 3. gang, jeg dør. Fuck, du er sluk. Du har også en suger, det har jeg ikke. 3 sokker. Fucking 3 sokker. Et bredsværd. Det er bare ligesom lige en af de bedste svær, ikke? Nej, bare sådan lidt klamt level 20 svær. Jeg har bare bambusskår det hele. Epic Gear. For satan, den Bambi Gear bruger ikke en skid. Har du Jeg har altså kun 1167 liv. Har du også husket, at jeg har taget gløgg på? Ja. Fuck. Spader. Lemon. Du skulle måske overveje at lave den sura. Ej, nu er det kraftet, men nok nu laver jeg en ny bror. Ja, det må du... Så lav den. Se, jeg dør! Og du rører ikke engang sten, når du falder bare død om, og jeg mister ikke engang under halvt liv. Meget liv har du. 3000. Jeg kommer ind med en anden bror. Ja, prøv lige så at kigge på mappen, ikke, hvor du er, så du ved det. Hvordan afbryder man? Tryk på enter. Fuck, det nåede jeg ikke. Jo, du gjorde. Du står der stadig. Okay. Så map skal du lige se, hvor du står. Hvor skal vi mødes hen, hvis du er væk? Det var da nej. Jeg hjælper lige. Eller det var da nej, men du får det. Ja, jeg fik færdighedsbog. Nå, hvor mødes vi efter startbyen? Ja, jeg går hen til startebyen, Mikkel. Ja, skal vi karakterer. Hej folkens, og jeg kommer lige lidt. My god, Mikkel. Nu er det også allerede ved at være slut for denne video. Men jeg vil nu egentlig ikke kalde de her videoer lave let's play. Jeg vil mere kalde det watch to learn.
skrev det i stedet for. Fik I den? Watch to learn. Se og lær. Oh my god. Nej, men ja. Så jeg vil i hvert fald give et godt råd. Husk at nakke stenen. Det er godt. I får også gode ting af det. Og den fuck tror jeg er blevet så OP, hva'? Du bliver klam, når du gør det, Mikkel. Okay. Spectres. Tænk engang, du skal lave en ny mand. Åh nej, fuck, jeg har mange missioner. Oh my god, jeg har bare taget en af dine mænd. Hvad mener du? Jeg har bare taget en af dine mænd. Hvad mener du? Jeg tror ikke, du bare skifte karakter. Ja, hvad så? Hvad mener du, at du tegner mine mænd? På den kode, jeg spiller på. Du tegner mine mænd, det fatter jeg ikke. Hvad mener du? Jamen, den kode, jeg... Hold kæft, du har mange missioner i gang på den her. Det skulle være helt vildt. Ikke en skid. Hvad? Ikke en skid, Mikkel. På grund af, jeg har ingen missioner. Fuck du, oh no! Jamen, man kan bare rulle helt ned. Lige nu er jeg ved Auckland, fordi man... Eller... Jeg har ingen mænd, der er Auckland, Mikkel, desværre. I level 11, der hedder Bone Dice 1, 2, 3. Hvorfor fuck har du min kode? Det er den, jeg spiller på. Nå ja, du nakket, eller du fik min kode. Hvad kunne jeg ellers spille på? Det var det eneste, der var på blog. Nå ja, hele pladsen er jo fuldt op, er den ikke? Jo. Oh my Så spiller jeg bare på din mand. Din level 11 er kriger, eller hvad? Yeah. Har han overhovedet godt gear? Nej, faktisk ikke. Han har startergear. My gosh. Og køber lille. Okay, han har penge, så det er fint. Hvor mange penge har han? 35.000. Seriøst? Ja. Yeah. Du kan godt lige give mig 15.000 med det. 5.000. 15.000. 10.000. 15, Mikkel. Du har fået hele min kode, så... Okay. Okay. Fis af med dig. Come on. Du er vummel. Du er så vummel. Vi sidder og laver let's play, og du sidder og fucking bøvser folk op i deres ansigter. Det er så vummel. Kunne I høre det, folk? Det er den sure shaman. Sure shaman. Hvorfor har du det fra? Nå ja, jeg mener sure. Nej. Jeg kan huske sammen Alexander. Verdens mest nederen person. Og det skal vi nok ikke sige, han er på YouTube. Nej. Vi skal lave en ny video. Oh my god, hej. Ej, for sjovt, men han... Nej, det er ikke for sjovt. Det er faktisk alvorligt. Okay, nu skal I høre. Han griner sådan her. Sådan griner han. Jeg glæder mig til at høre det der. Det siger han bare, Mikkel, oh my god, jeg gider ikke være din fætter længere. Ja. Fuck me. Maybe we found love right where we are. Shake that ass for me. Shake that ass for me. I say shake that ass for me. Okay, så godt efter. Prøv at se her. Kan I se ham her, ikke? Ham her, jeg står og slår på, ikke? Ham her, den tykke og fed mand. Så hvis I så trykker på venstre klik på jeres rustning, kører den ind på ham, så kommer det derop, hvor I så kan opgradere jeres rustning. Og det højeste, det er plus 9. Og så har du en OIP'en rustning. Eine kleine. Er du egentlig snart kommet tilbage igen? Nej. Ja. Men
Men I skal ikke blive sure på det her, men er det ikke rigtigt, Tobias Rosner, de kan altså godt misse, Ja. som man mister rustning. Ja. Det skal I ikke blive sure over. Og det er også ligefrem noget at blive sur over, eller hvad? Nej. Fuck, min rustning, nej! Bare Tobias, vi har spillet anden medium, og der brugte vi bare en masse, jeg tror det var 20 millioner på en rustning, mand. Mikkel, hvis du vil nå tilbage til afslutningen, så skal det sgu være nu. Ja. Hvor langt er det til du er tilbage? Det er så langt. Hvad? Jeg skal lige nå at købe en rustning, og så kan vi se, hvilken en jeg får. Jeg har en startrustning på, den er bare lortet. Den er i plus 0. Mikkel, du skal skynde dig, jeg slukker videoen lige om 2 minutter. Prøv lige at vente, hvor er du? I startbyen. Hvem er du hos? Landsbyvagt. Ej, ham kan jeg ikke finde. Ham inde i midten. Helt inde i midten af byen. Lige inde i midten. Men, Tobias, når du afslutter videoen, ikke, skal vi så ikke bare spille lidt videre? Jo, hvorfor lade være? Hvorfor ikke? Hvorhen er du? Ja. Her. Det lærte jeg jo rigtig meget af. Oh my god, det var det, da du har nakket min mand. Nå. Det var alt for denne gang. Denne gang. Nu æder vi en fiskestang. Hvis I ikke spiller Metin, Så gør det! så hader vi jer. Hvis I gør, så er I gode vinder. For immer. Ikke også, Tobias? Ja, noget den stil. I må selv bestemme, men jeg vil bare lige sige, nogle gange så findes der syge piger i hele verden. Altså ikke i spillet, i virkeligheden. Han har en lille søster spiller der. Ja, hun er ret sindssyg. Ja. Men det var alt for denne gang. Husk de gode råd, vi har sagt. Husk kigge efter bonusser og nak sten. Så nak de rigtige. Og så bare skriv kommentarer. Skriv jeres navne derinde på. Eller bare spørg om, hvad vi hedder. Det er kraftet med okay. Han har ikke en YouTube-kanal. Jeg skriver det. Det er hele bare i orden. Det var alt for denne gang i Let's Play. Hej, folkens. My god. Bold mig.